Lige så stille, ikke? Det er jo mit store problem, jeg fik den ud også, så skal jeg betale det. Hej, Bente. Hej, jeg er lidt ekstra. Ja, det er så godt. Vil du have noget drikke? Er det kraftigt? Ja, for det er godt. Vil du have juice? Nej. Det er timing. Jeg kan jo bare en Nej, det er julemanden. Men han gik jo. Det er godt, han gik. Han skulle videre til et